helvede, mand! Hvor tror du, du skal hen med den knallert? Hvad hedder du? Charlie. Jeg hedder Steffen. Du på gaden, mand. Man går og skvatter i det. Hvad fanden? Det er noget, der er der, knægt. Hvad? Hus, ringer til politiet. Jeg har sgu en af dem. Hvad? Hvor mange er I? Hvad fanden stikker du så ikke bare af? De kan da ikke holde på noget, eller? Det gør jeg sgu da også, mand. De skal bare planlægge lidt. Jeg har sgu savnet dig. Hvad gider du egentlig? Du skal ikke regne med at blive til noget som helst med den indstilling. Gider du nu også? Sig mig engang, din klovn. Hvad fanden er det, der er at køre? Må ikke du skulle være over i Ladies Cup, hva'? Gå ind og skift til nederdel. Jeg skal ikke sige til, at man bor på en anden sted, Steffen. Busker man ej. Hvor bor han egentlig henne? Han bor på en... bor lige uden for byen. Hvad står han op, hva'? Ah! Nå. Læser man ikke lektier mere? Jeg skulle da lige klæde. Det er politistof, giv til Christian. Det vil også godt tjene noget, ikke? Så jeg kan klare mig selv. Nu skal du få et godt råd af mig. Du skal bare holde til de rigtige folk. Du så viser dig sig altså et eller andet. Og så er der en i nærheden, der kan hjælpe. Bunderøv! Synes du ikke, jeg er forfærdelig, hva'? Nej. Jo, du synes sgu da. Nej, du er død. Du kan sgu da komme herover, mand. Det er herover, det sneer. Bare vi kunne gøre det nu. Kom nu, mand. Jeg skal ikke stå på venskehjem med. Det var sgu da heller ikke det, jeg mente, dit pjok. Du skal bare tage med mig! Ja, Steffen! Tag med mig! Skal jeg bare lade Charlie være, ikke?